Højsa. Goddag, Marco. Hvad så, mester? Hvad så? Ikke så meget. Går det godt, eller hvad? Ja, det tror jeg. Nå, det var det jo. Sidst jeg tænkte på det. Ja. Hvad, vil du have noget vand? Kop kaffe? Kop kakao? Kaffe, det er fint. Sort. Kaffe? Sort kaffe? Ja, tak. Marco, hvad skal vi snakke om? Jamen, det er lidt om min anbringelse og nogle forskellige ting, som jeg har erfaret under den tid, jeg nu har haft om. Altså, det jeg lavede, det er noget, der hedder uagtsom ildspåsættelse. Mm. Hvis man ikke er mentalt retarderet, som jeg ikke er, så skal man have den dom, der hedder 4 måneder og en bøde. Og de 4 måneder, de er langt overskredet nu. Mm. Det er 3 år siden, at jeg har været dømt. Jeg ved bare ikke, hvad jeg så stadigvæk laver her. Mm. Altså, jeg har da fået min straf. For at der skal blive truffet en beslutning om, at du ikke længere skal være her, ja, så er det også retten og en dommer, der skal træffe den beslutning. Lige nøjagtigt. Det, der er problemet med de der mentalundersøgelser, ja, det er, at det er meget svært at få nogen til at bevilge, at der skal tages en ny. Ja. Men det er det, vi skal have prøvet på. Vi skal prøve på herfra at anbefale, at man vurderer dig igen. Ja. Inden du skal få en dommer næste gang. Ja. Men du skal nok være klar på, at i denne her verden, eller når man er her, så er der ikke noget, der sker i løbet af 5 minutter. Det kommer til at tage tid. Bare sådan, så du ved, fordi jeg ved, at det kan godt være smadret og besværligt, at man hele tiden skal være så tålmodig. Fordi det er jo dit liv. Ja. Ja. Jeg ved sgu ikke rigtig selv, hvad det bliver til det her. Jeg håber virkelig på, at jeg kommer væk herfra en dag. Jeg har aldrig nogensinde haft intention om at lave kriminalitet i mit liv. Det, der skete, det skete i Ålestrup dengang. For mange år siden. Og det var ikke min skyld. Jeg var fuld, jeg var til en fest. Og en personal, han giver mig nogle piller. Alkohol og piller, det er en fucking dårlig blanding. Specielt når pillerne hedder ketamin 25 mg. Da pillerne begyndte at virke sammen med alkoholen, så kogte det i baghovedet på mig, så var det bare en psykose, der ventede på at ske. Og så ødelagde han mit liv. Fuldstændig. Så jeg har jo ikke noget liv nu. Fordi de bare ikke kunne fucking fat, at man skulle lade mig være i fred. Hvordan er jeg farlig, når at det eneste, jeg gør, når jeg er skidegal, der går jeg en tur ned ved stranden? Hvad fanden er der farligt ved det? Hvad er der galt i at være et ung menneske? Hvad er der galt i at ryge has? Hvad er der galt i at drikke? Hvad er der galt i at reagere, når personalet står overfor en og siger, du er bare det laveste af samfundet, du er en taber, du bliver aldrig til noget, du dør i en fængselscelle. Hvad er der galt i at reagere på det, Morsø? Hæ? Morsø fucking kommune. Fuck. Ja. Yeah. Hvorfor tror jeg, jeg har den her tatovering her? Den sure smiley. For mit liv er en sur smiley. Og det vil det altid være, og vil altid have været. Men den dag, jeg står ude på den anden side af hegnet, og vinker farvel til Kofods Minde, og vinker farvel til det her system, den dag er den dag, hvor jeg kan leve et normalt liv og få det godt igen. Kan komme ud på den anden side. Kom væk fra det pis her. Ved, hvor fucking træt af livet jeg er. Jeg hader det. Jeg giver ganske vist ikke op på det, men jeg er røvtæt på alligevel. For jeg ligger på kanten hver dag. Fordi I presser mig og presser mig og presser mig og presser mig og siger, du er jo handicappet, du er ikke en skid, du kan ikke en skid, du skal have ADL-træning, du skal styre dit temperament. Hvorfor har jeg temperament? Fordi jeg er fucking anbragt. Hvis jeg havde boet i egen lejlighed, jeg kunne klare alting selv, tro mig. Giv mig for helvede en chance for at bevise det.